Jeg har det kun godt i dag, fordi jeg er konstant medicineret. Jeg tager aldrig nogensinde gør jeg det mere. Jeg har prøvet det nogle få gange. Og det gik rivende galt, altså. Martret af angst og totalt knaldet i jorden af depressionen. Altså. Så det gør jeg aldrig med. Altså fra den lægens side af bordet, der er der også skrevet biblioteker om det her foretagende. Om depression og angst. Men der er næsten ikke skrevet noget om, hvordan den opleves inde i kroppen. Og det er den historie, jeg kan fortælle. Jamen det opleves som helvede på jorden. Det opleves som at være død i levende liv. Som at være død. Din hjerne, hele din kemiske sammensætning i din hjerne er i vild tumult og påvirker hinanden på forfærdelige, forkerte måder. De forskellige hormoner og stoffer og ting og sager. Du er et værveløst offer for din egen hjernes ufattelige tortur. Da jeg begyndte at planlægge selvmord, der blev jeg klar over, at det her, det går ikke, det kan du ikke klare selv. Depressionssygdommen har den forbandede egenskab, og den udvikler sig så enormt, enormt langsomt. Og det føles langt hen ad vejen, som om man kun er i millimeter ved siden af sig selv, og det kan man godt klare. Og i øvrigt, da man begynder at tænke på at få behandling, så er der en eller anden lille stemme, der siger, nej, det er ikke nødvendigt, det kan du godt se, hold nu op med det der pjat, ikke? Så jeg gik i 7 måneder med en depression, der efterhånden havde udviklet sig til en severe depression, altså en depression i sit dybeste stadie, før jeg endelig blev indlagt på Rigshospitalet og lå der i 3,5 måneder og kom i behandling. Så jeg havde min første store udbrud, altså udbrud, for den hele tiden ligget og ulmet der. Jeg husker situationer fra, jeg var 12 år. Der var jeg 35, da det første store udbrud kom. Og så gik det 20 år derefter, hvor jeg ikke mærkede noget, og hvor jeg giftede mig med Sobjørn, og vi stiftede familie og alt muligt, og jeg arbejdede og arbejdede. Og så midt i 50'erne begyndte det Gud i himlen at komme tilbage igen. Først langsomt, og så pludselig kom der sådan nogle punktnedslag. Altså. Jeg blev omgående medicineret, fordi jeg havde kontakt med den samme psykiater, som første gang han lever, Gud var lovet stadigvæk, Per Bæk. Og så har jeg været ud og ind af medicin i den, siden jeg var 55. Men for 2 år siden, der bestemte jeg mig til aldrig, aldrig mere ud af den. For hver eneste gang, jeg gør det, så sker der et ragnarok i min hjerne. Ja, det består i, at det for eksempel ikke er i stand til at arbejde. Det står en forestilling, der måske næsten er færdig. Du mangler 14 dages prøver, og pludselig en dag står der og siger, jeg går, jeg kan ikke mere. Og så står teateret der. Det er de rent materielle ting, der sker omkring det. Men der sker det, jeg forklarede før. Du bliver udsat for din hjernes ufattelige tortur. Altså. Jeg vil gerne sige for det første, at være partner eller familie med en depressionsram, det er så forfærdeligt vanskelig en affære, at det er helt ubeskriveligt næsten. Altså. Men mit råd er at gøre det, Sobjørn gør. Hun behandler det, som om jeg har brækket en arm eller en finger. Kan jeg gøre noget for dig? Kan jeg hjælpe dig med noget? Vil du tale? Vil du ikke tale? Og så taler vi ellers ikke om det. Og så er hun der bare og behandler det, som om det var en almindelig fysisk lidelse. Altså. Og så sørger hun for at bevare sig selv og passe på sig selv og være integreret i sig selv. At hun lader mig ikke mig føre hende ud i det sorte land, for depressionspatienter, de smitter meget. Og meget af det, de siger, er jo rigtigt nok. Det er noget skidt, det regner og sådan noget. Men pludselig så siger de altså siger forfærdelige ting. Der er det meget vigtigt, at den pårørende er sig selv. Og det har hun i hvert fald en fantastisk evne til at være.